Halløj, og velkommen tilbage til Dværgkrisene. Velkommen tilbage til Cards Against Humanity med Henriette. Så vi sad og kiggede os lidt her og tænkte, vi har tilføjet en masse nye kort til vores Cards Against Humanity version, så hvorfor ikke prøve at spille med det? Så I kan se, at vi har det her, og vi har igen tilføjet en ny dansk en, fordi vi stadigvæk ikke har nok kort til at kunne have vores normale. Så I kan se koderne her, så hvis I selv vil tilføje den, så gør I bare det. Men jeg tænker, lad os starte spillet og se, hvad der sker. Åh, Cardchaser igen. Yeah. Nå, nej, det er Henriette, der er det. Når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om blank. Den her passer lige meget godt. Når sammen, så snakker de om at æde du 200 skumfidus og brække sig, når man siger choppy bunny. Når Holst og Rasmus er sammen, så snakker de om jøder. Det skal være jyder. Jyder, for helvede, ja. Den skynder jeg mig lige tilføje. Yvonnes største frygt er et trist handjob-monster. Og Yvonnes største frygt er pik-monsteret. Ej, I kender mig. Jeg kan sgu ikke modstå en penis-joke, yeah. Altså. Ja, Rasmus, vi ved alle sammen godt, du er lidt bøjse. Ja. Det fandt jeg ud af, Mikkel. Jeg opdagede den her fede nye YouTube-kanal den anden dag. Den hedder Blank. Den hedder Morten. Jeg har en fantastisk en til den. Holds da råben. Nu står den anden. Der står gnomsvin. Gnomsvin. Ej, den er sådan lidt, den er lidt tricky, hvad for en man vælger. Ja, jeg synes også, de begge to er gode. Den ene er en god kanal, den anden er bare et åndssvagt navn. Den er fra vores verden. Ja. Det vil vi også gerne se mere i. Jeg synes også, gnomsvin var et godt kort. Nej. Oh, shit. Åh, oh, jeg har bare den værste til det her, men jeg elsker den samtidig. One, der popper en boner selv. Mikke, hvad vil du gerne have under sengen? Eller ikke nogen af dem. Nej. Hvis du kunne lide videoen, så giv af. Så giv den. Jeg har ikke nogen. Så smid i kort. Sætter jeg bare den her. Morten! Så giv den Morten. Jeg kan godt lide den her video. Her, tag den Morten. Så kunne du få Esben. Hvis du kan lide videoen, så giv den Morten. Hvis du kan lide videoen, så giv den Alligoholikeren også, aka Rundkugler. Det tror jeg, den bliver rigtig glad for. Ja. Yeah. Så jeg er meget bedre end jeg i dag. Ja, hvad fuck sker der for det? Det kan vi hurtigt få lavet ham om, Henriette. Jo. Nope. Oh shit. Oh, jeg har en fucking bedste til det her. Jeg har faktisk Hello Kitty på. Oh. Yvonne skruer dame ved hjælp af Rasmus Sprutter. Yvonne skruer dame ved hjælp af... Hvad en fræk Hello Kitty. Hvad er det spiciest meme? Det er mange, der sagde bare et kort, hvor der står Rasmus eller et eller andet. Nå, det er jeg. Men det er ikke den, jeg har brugt. Skal I høre, hvorfor egentlig jeg vil have valgt? Ja. Yeah. Hvad er den spiciest meme? At hænge sig selv! Åh, oh, hvad er den spiciest meme? Holst the horny one! Hvad er det spiciest meme? Løbe nøgen rundt i gaderne, mens man råber subscribe til Drevkysten! Hahaha.
Nej! Åh, den anden var du også god. Ja, det var, de var begge to om morgen. Hvorfor tog du ikke min? Jeg har ikke nogen point nærmest. Ja. Det er jo muligt at komme i kontakt med Rasmus, når han lytter til Blank. Det er muligt at komme i kontakt med Rasmus, når han lytter til Maja, der aggressivt spiser en flydebold, som om hun spiser en sort pik. Det er muligt at komme i kontakt med Rasmus, når han lytter til en video optaget på en iPad og redigeret med Windows Movie Maker. Ej, de er virkelig så gode. Den ene, den ligger tæt på mig selv, den anden er bare sjov. Ej, jeg ved det sgu ikke. Åh. Ville du hellere blank eller blank? Spørgsmålstegn. Okay, godt, jeg ikke fik den her. Jeg havde ikke nogen god. Ville du hellere holdst mavemund, eller holdst jordemund? Ville du hellere Rasmus, der kaster op af næsen? What the fuck? Det er ikke engang en, jeg har tilføjet. Eller at hænge dig selv. Og når jeg kan snuppe og holde stivende bukser. Ja. Ja, det er jo allerede set et par gange i år. Åh, jeg kan godt huske det syn. Blank i Frederikskælder. Ikke nogen gode her. Ansæt en søster i Frederikskælder. Oh shit. Og bøssede YouTuber, som ikke er bøsset i Frederikskælder. Oh my god. Jeg ved ikke, hvem Anton er. Nej. Ja. Jeg vil faktisk have valgt den anden, hvis jeg synes, den lød mere fucked up. Ja. Kaja stræber for 12, fordi en sky lavet ud af fornampet sæd. Eller Kaja stræber for 12, fordi Mikis røv, der strammer. Er Miki der endnu? Miki, er du der? Miki? Kan du høre os, Miki? Åh, der forsvandt han. Er jeg her nu? Ja, der var du. Okay. Mikrofon stikker røg lige ud. Nå, okay. Ej, det er fandme svært at vælge, men de to, de er begge to gode. Den der bare fordi... Men Mikis røv! Det ved jeg. Jeg ved godt, jeg har en god røv. Hvad er det værste, du kender til? Det der. Den her, den passer fint nok. Hey! Oh god! Oscar Andreas startede en hel debat om... Minecraft! Oscar Andreas startede en hel debat om Minecraft! Oscar Andreas startede en hed debat om vores sande gud, Morgan Freeman. Ej, de er jo begge to gode, jo. Jeg kan så sige, siden den ene har noget med religion at gøre, så er nok den, der vil skabe den største debat. Hvis jeg skulle lave en porno, så ville jeg have... Ej, jeg skulle have haft 30 rum her. Den der. Hvis jeg skulle lave en porno, så ville jeg have Christina, der er feminist, fordi at Andreas brugte hende som et objekt. Hvis jeg skulle lave en porno, så ville jeg have Burger 00 med i den. Bare vælg den, Mie. Den er fandme god. Det var en hurtig runde, det der. Det var hurtigt tæt. Vi kan godt lige nå en til, tror jeg.
grund til, at Elia Jihadi Jilali kom til Danmark var? Grund til, at Jilali kom til Danmark var, at gangbange en creeper til den siger bang. Eller han kom til Danmark for de hvide løg. Okker, gokker, gummi, klokker, ærle, palle, pif, paf, puff. Bum. Yeah. Mikke Rasmus har lige solgt dværggrisekanalen til Blank for 9 kroner og en high five. Hvorfor har jeg sådan nogle lortekopper, hvor der står William og Burger 000? Han siger, at det vokser for 9 kroner. Den er god, den der. Altså Holst Jonas vokser, der bare vinder. Holst er bare det spiciest meme. Mikis yndlingsshow er Blank Bob Blank Kan. Og Holst Bob Holst Jonas Kan. Mikis yndlingsshow er William Bob Slenderman med sin slenderpikant. Ja, det bliver det da. Ja. Holds joke altid. Ja, holds joke for evigt. Morgen har crippling depression. Ej, crippling depression. På grund af... Og... Det er her, der kommer frem nu. Morgen har crippling depression på grund af Mikis irriterende nynne og dværggristes oplukningsskema. Morten har crippling depression på grund af Morten, der tror, at indvandrere planter bomber i biografer. Og pik. Ej, det kan jeg sgu godt se, hvorfor han bliver deprimeret over. Jeg tror, du vil blive deprimeret over Vicky Snønne. Ja, nej, det er mig, der er deprimeret over den. Wow. Slim er det heller ikke, Rasmus. Henriette elsker når Yvonne. Ja, det er det eneste kort, der nogenlunde kan bruges til det. Det er godt at lave det her kort her, for det kan bare smides ind, når du ikke ved, hvad fanden ellers du skal lægge ned. Det ved jeg ikke. Så al undervisning i Bones er lige med incest. Den der. Når Vicky skal feste, så indtager han både... Når Mikke skal feste, så indtager han både lort fra en gavgris og bøkker nalalala. Når Mikke skal feste, indtager han både Reginas feminist og Alexander's shooting up the horseshoe. Det bliver det da. Ja. Hey. Han kunne faktisk indtage begge dele. Jeg gider ikke indtage dig, Rasmus. Hvem siger det mig, det er en burger, altså? Hallo og velkommen til Blankkriserne. Og jeg har på gode til den her. Jeg har faktisk bange gode, what the fuck. Den der bliver det så. Hallo og velkommen til OP Ole Pedersen, professionel ninja af krisene. Hallo og velkommen til Rasmus Cigaretter krisene. Igen, det er ikke mig, der skrev den, eller bare en anden en, der hedder Rasmus i de her kort her. Rasmus? Jeg tænkte også, jeg fik kortet, Rasmus, ryger du? Okay, Rasmus, nu har jeg et seriøst spørgsmål til dig. Ja. Ryger du? Jeg er på sindssygeanstalten, ja. Ja, det er i hvert fald det, du hører hjemme. Hey. Du ved, vores beskrivelse siger jo også, at vi er to skøre kugler, der undslipper fra sindshospitalet eller sådan noget, jo. Ja. Åh, den der, den siger også. Ja. Hvis du donerer 100 kroner til dværgkrisen, så får du den her, den kan ikke passe bedre. Oh.
grund til, at Rai har så meget fravær, er... Grunden til, at Rai har så meget fravær, er Mortens melorm. Eller... Booty 000. Hvem gør ikke det? Hej, mit navn er Rasmus, og jeg bruger altid, når jeg er på spiller. Ej, jeg havde ellers perfekt kort. Jeg bruger altid sønderjyder, når jeg pusser mine briller. Jeg tror godt, at Rasmus kunne finde på med den der. Jeg bruger altid underbukser, ninja æg, med et lille ninja svær. Åh nej. Jeg tror bare, jeg snupper den her, så. Yeah. Rasmus, så skal jeg putte dine briller. Der var faktisk en gang, hvor jeg lige trådte ud af badet, og hvor jeg sådan famlede efter mit håndklæde, ikke? Det var ikke håndklædet, jeg fik fast i, jeg vil bare sige det så. Nej, så skulle jeg gemme mit kort, altså. Come on. Hej, mit navn er Ole Pedersen. Professionel blank. Sønderjyder! Ja, mit navn er Ole Pedersen. Professionel sønderjy. Hej, mit navn er Ole Pedersen. Professionel en tyk brændag, men på et dårligt humor. Det bliver sønderjyder. Ej. Okay. Jeg var lige i Bøllemis 69 der. Rasmus, når Rasmus ikke er sprinter, så er han altså klar på... Så pæk at dø. Vandrer ned i en dyb mørk hul. Det er da godt, du er klar for sexy yoga. Ja. Hvis du kunne vide yngden, så giv den. Jeg havde ikke... What the fuck? Hvad er det for en coin? For det var min der. Hvis du kunne lide videoen, så giv den Mikis mor. Åh, nej. Ej, den har været genial! Så giv den... Så giv den sød. Så fejler mor, der kommer ind på sin søns værelse, og så står hun under nede foran skærmen. Åh, det passer da i meget godt. Esbens nye mixtape hedder Dansetarmshake, Mikis mor. Altså lyder Dansetarmshake som sådan en parodi-sang. Mikis mor er Mikis. Den er bare sjovest, okay? Yay! De er mor-jokes. Det er ikke din mor, det er Mikis mor-jokes. Undskyld. Dværggrisenes oplevelse af besøget hos Holst var 3 ud af 5. Den manglede bare blank for at være perfekt. Ej! Jeg havde en perfekt idé. Dværggrisenes oplevelse af besøget hos Holst var 3 ud af 5. Jeg har ikke den nogen. Manglede bare ro. jeg havde ikke noget bedre ro. Ja. Pointe, Big Daddy. Du er i hvert fald ikke daddy endnu, Rasmus. Ej, forhåbentlig går der også et stykke tid, før jeg bliver det. Når Miki ikke spiller hockey, så spiller han. Ja. Pas så bare perfekt på en eller anden måde. Ja, for satan. Det var vanvittigt. Oh god.